Benzincyklen, den stovlede jo, og det kan være, at Hansi, han har enten two-startet eller breaket out. Det ved vi ikke. Det ved vi lige om lidt. Hvem er det? Han stovlede jo. Ja, jeg kunne godt høre, at jeg kiggede lige lidt. Nej, der er ikke nogen, så lukker jeg det.